Det her, det er lige nogle ekstra klip, jeg havde liggende fra betaen af Call of Duty Modern Warfare. Bare lige før det udkommer, så synes jeg lige, jeg vil vise jer de sidste klip, jeg havde. Det er tæt på. Åh, oh, vi blev skudt efter. Åh, det. Der står to nede, der er døde, ud til venstre. Okay. Det er fældent. Ja. Fik den ene. Yes, man. Fik den anden. Fik en tredje. Efter lige at misset lidt først. Fik en fjerde. Så kom der, jeg fik en femte. Jeg fik en sjette. Hold da kæft, det er en god position jeg er i. Fik en syvende. Hey, Yannick, don't mess up now. Allied UAV overhead. Nej! Nej! Jeg manglede lige et par kills til den der helikopter eller sådan noget. Jeg tror, jeg manglede en eller to. Maybe, yeah. That would be it. Åh, ham fik jeg fandme også, og så døde jeg for et fjerde sted. HQ contest. No scope! Åh, oh, hey, jeg stiller mig sgu i den her position igen. Det sidste gang, jeg gjorde det, der fik jeg 8 kills. Nå, huh? Oh, den her gang, så kommer de bare fra den anden side. Satans, det ryster, hvis man bare bevæger sig en smule. Hvad, vi dræbte hinanden? Nå, oh, det kan man godt nu. Det ved du da. Nå, okay. Det var alt sammen om timing, man. Så lukker han den dør. Nah, man, you're not safe. Enemy cruise missile, take cover. Oh, cruise missile. Jeg er bag en lige nu, og jeg prøver at se, om jeg kan bale ham, men han løber fandme hurtigt. Det skulle jeg ikke have prøvet. Hvorfor skød jeg ham ikke bare? Jeg holder venstre siden nu. Okay, jeg holder højre. Fik en. En mere i højre. En mere i højre. De er døde. UAV is ready for flyover. HQ is green. Get the move on. Securing the HQ. Fuck, jeg tror, de kommer fra højre nu. Ja, det var det langt før. Vi har lidt mere, der kommer fra. Oh my god, det er en god position, det her. Oh my god, nu skal jeg lige væk hurtigt. Ja, så siger vi bare 3, 2, 1, stadig lidt sent. Den vandt jeg lige lidt med. Åh, jeg er helt ved. Var det en enemy eller en teammate, der er? Jeg har callet strike på den. Ja, det er fint. Jeg har... Ja, yep, we still good. Åh, det er en hugger! Hvad fanden står OSP for? Nå, det er ganske bare... gunfight. Jeg ved bare ikke, hvad OSP står for. Nej, fist only. Nej. Der er våben, Åh, der er våben! Og det kunne måske være cool nok så. Ja. Men, nå, oh, jeg troede, jeg kunne se den igennem muren sted, så var den bare lidt her. Jeg fik en. Jeg har kun fået en deagle. Den sidste er nede ved der spawn. Fandt en shotgun. Man kan finde dem. Så er det okay alligevel det her. Hvor er han? Nej. Pjo, kun lige, man. Nice. Okay, der er en sniper ude i højre side. Ham der er den dyre, den er han på at tage den. Der er fandme en deagle ved mig igen. Nice, good job. Nummer 2 er vist også her. Jeg står bare og kigger ned på deres. Nice. Det er godt nok mærkeligt, at man skal nakke våben. Ja. Jeg prøver at sprinte i den her. Jeg står inde ved sniperen nu.
Jeg rykker tilbage ned, hvor jeg kan bruge sniperen. Ej, der er andre, der er SMG'er inde midt på, tror jeg. Ja, det er der også. Ej, ja. Nej, det skal ikke ske, det der. Oh, hvordan melier man? V. Nice. Nej, vent, nej, der har jeg selv sat til. Det må være E for dig, eller... Nej, E det er kaskanat. Jeg ved det ikke, måske V. Fik den her ved højre. Åh, højre skulle måske have taget. Ja, han er inde i den der container, halv HP, tror jeg. Ej. Nå, det er ikke en sniper herinde. I højre side, eller nej, i venstre side er det ikke en sniper. Det kunne være fedt, hvis det var noget forskelligt, der hang på væggene hver gang. Ush. Altså, måske er det altid deagles, der er her. Men forskellige våben alle andre steder. Lad mig se, hvis det er en shotgun heroppe bagved. Ej, ja, det er forskelligt nogle gange. Jeg fik ham med. Kom op. Ej, whoopsie. Oh! Men prøv lige at se det. Ja, prøv lige at se det final killer. Du melierede ham. Nej. Nej. Oh my god, Janik. Go for the knockout. Fist. KO. Det tror jeg ikke. Åh! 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 Nej, jeg er død. Jeg dør nu. Ja. Ja, damn. Hey, hvad fanden? Round, and we have him. Jeg tror, der ligger en hangar derinde her. En Semtex. Goddammit, så var jeg lige begyndt at prøve at wallbang ham. Nej! Nå. Lad os tage dem. Let's kill them. Kill we will. Nå, måske er det ligesom det normale gunfight, hvor hver anden runde skifter der, hvad der er på væggene. I det normale gunfight, der hver anden runde har du et andet loadout. Jeg er i hvert fald i problemet nu. What? Hvor blev mit våben af? Nå. Jeg har 1 HP, dude. Det er en bærs. Ovenpå. Dude, vi har 20 HP til sammen. Der skal rammes nogle hoveder. De er ovenpå, begge to. Den ene er damaged. Nice. Nej! Øv. Den er lidt tættere, end jeg gerne vil have den. Ja. Det var en fejl. Der lå en sniper, det er ikke godt. Jeg fik et chok. Jeg døde en helt ude i højre. Nice. Nå, vent, var der en inde under trappen også? Et våben? Ja. Fordi det der pisse nemmer for det. Nej, nej, høj op, bag dig, bag dig, bag dig, bag dig! Åh, ej. Det er lydende. Det er de... Jeg skulle lige til at sige, at jeg havde lige kigget bag mig. Det kommer alt for tæt på det her. Goddammit. 5-5. Sidste point. Jeg lader være med at rush for meget nu. Jeg skal bare huske, at jeg skal have det våben ind under trappen med det samme. Jeg tror måske, der er en inde i containeren. Ja. En om bagved. Jeg fik ham. Han død. Lad os gå sammen, lad os gå sammen. Jeg er med dig. Woo! Yes! Der begyndte lige pludselig at blive lidt for tæt. Ja. Nice. Jeg går lidt tilbage, og så nakker jeg den Uzi, jeg fandt her på jorden. Nu skal jeg lige prøve. Udsigt, MP7. Okay. Ja, fordi udsigt er den sidste, jeg skulle gøre det for. Det er tæt det her.
Får vi B nu? Ej, jo, vi får B. Så kan vi godt vinde. De har ikke nogen. Vi får ikke B. Nå, fuck, jeg tager den, Åh, vi har den! Vi har den! Mikael! Hvad så? 200-299. Ej, jeg vil så se en lille gamet. For helvede. Vi skal faktisk op og have af. Ja, det er præcis. Nå, vi skal have nogen på A lige nu. Ja, han sidder på A. Åh, tag den! Åh, jeg fik en med min claim over på C. Jeg kan mærke. Defend C, de spawner C! Gør vi det igen! Oh my god! Igen! Fuck man! Åh, vildt! There's only close games in this one. Ja.